Jeg er efterhånden blevet en lille smule glad for de her tierlist videoer her. Det ved jeg ikke, om I kan fornemme helt. Ikke fordi det sådan basically er det eneste, jeg uploader på kanalen. Men hey, anyways, we back at it again i dag. Og vi skal altså lave, som I kan se på titlen, en tierlist over de 20 dyreste transfers, der har været i hele 2020. Det vil sige både vintertransfervinduet og sommertransfervinduet. Så altså hele 2020, ikke bare her tilbage i sommer. Så som I kan se, så har vi altså fundet en tierlist frem her, mine damer og herrer, som jeg rent faktisk selv har lavet for en gang skyld af. Let's go! Ja, han kan godt selv. Ja, han kan godt selv. Så jeg, som I kan se her, det jeg simpelthen har været, det jeg har gjort, det er, at jeg er gået ind på transfermarkt.com. Der er link til den nede i beskrivelsen. Det er min officielle kilde til alle spillerne og priserne osv., som jeg kommer til at nævne undervejs også, så jeg har fulgt den, og skulle der være fejl, så lig an på dem. Jeg tager ikke ansvar for det, men der skulle gerne være rimelig godt styr på det. Det plejer de at have derinde i hvert fald. Så som I kan se, de 20 dyreste signings, som sagt, både fra januar og fra sommers i 2020 i alt 20 spillere, og det skulle gerne passe præcis, som de står der. Og de er så arrangeret i alfabetisk rækkefølge efter efternavn. Det kan jeg ikke gå ned ved, sådan at det bare, det gør egentlig ikke det helt store. Anyway, så kan jeg altså se de tiers, som jeg har fået lagt ind her. Først og fremmest, så har vi altså øverst op, fantastisk. Ikke meget at sige til den. Altså, hvis du har været en fantastisk signing, så klikker du derop. Så er der en af de bedre, du ved, sådan igen, hvor man har været en decent signing, men det er også, altså, måske mangler man lige, måske skal man lige give lidt mere tid, eller det er måske for tidligere at bedømme sådan 100%, men i hvert fald det, man tænker, den ligger der op omkring i hvert fald. Så har vi en decent, og det er simpelthen det er mit officielle bailout tier. Altså det er der, jeg kommer til at smide spillere ind, hvor jeg måske bare sådan lidt, I don't fucking know, basically. Og så har vi, skal have mere tid, som er det tier, hvor man kommer til at ikke spille ind, hvor man simpelthen bare siger, ved du hvad, jeg kan ikke give en officiel bedømmelse på det. Generelt er det svært at bedømme spillere nu, fordi det er så tidligt i sæsonen, for mange af dem i hvert fald, hvor man sådan lidt, kan man overhovedet bedømme spillere ordentligt, det kan man selvfølgelig ikke. Jeg vil gøre mit bedste, men for dem, hvor jeg virkelig bare ikke kan smide mindre sted, så ligger de hernede, I skal have mere tid. Så har vi skuffende, giver sig selv, skuffende signing, og til sidst har vi altså hvorfor, som ikke nødvendigvis er dårligt tier. Det betyder ikke, at altså, jeg ved godt, det ligger nederst, men det er ikke nødvendigvis det værste tier at ligge i. Det er ikke fordi, jeg siger, what the fuck, det er en forfærdelig spiller, hvorfor du signede ham. Det er mere fordi, jeg måske stiller spørgsmålstegn ved, hvorfor, basically, signede klubben spilleren. Det er derfor, den ligger der. Og ja, man kan argumentere for, at mange af spillerne måske faktisk endda kunne ligge i begge tiers. Det vil der komme undervejs, hvor man måske er sådan lidt, okay, der kunne sagtens ligge ind i skuffende og skal have mere tid, men der vil jeg prøve sådan nogenlunde så godt jeg kan at differentiere imellem dem. Men nok snak, lad os bare hoppe straight ud i det. Vi har så den allerførste her, Nathan Ake, som Manchester City signede for i alt, nu skal jeg finde prisen her, 45 millioner euro var det, som en tidligere Chelsea-spiller, men som jeg så også må sige, han har godt nok ikke slået igennem i City, og skal jeg være helt ærlig, det regnede jeg heller ikke med. Jeg tror faktisk, at det er det færreste, det regnede med, at han rigtig ville slå igennem. Det er mere sådan en, hvor man siger, okay, det er en spiller, man kan købe i godsøjen billigt for bredden, og man ved, han har spillet Premier League fodbold, han ved, hvad det kræver. Men jeg vil så sige, 45 millioner for en forsvarsspiller, der rykkede ned sidste sæson. Er det det, man vil give? I don't know. Jeg synes personligt, det er mange penge for en spiller som Ake. Jeg er glad for, vi ikke, altså Chelsea, gik ud og signede ham til de penge. Og jeg vil også sige, at her vil jeg nok tage hul på den allerførste tier, som altså er, hvorfor? Simpelthen bare fordi, hvorfor City? City er et hold, der er kendt for at bruge mange penge på forsvarsspillere, specifikt forsvarsspillere, og det er sådan lidt, okay, altså, er han virkelig det, man har brug for der? Han er ikke ligefrem en af de bedste forsvarsspillere, og ja, han kan spille både venstreback og centerback, men jeg synes bare personligt, det gav nogen mening. Derfor ligger han dernede. Så har vi den næste, Steven Bergwijn, som Tottenham signede for i alt. Nu skal jeg lige finde prisen. Han er så, det er faktisk kun ham og Bruno Fernandes her, der er fra januar transfervinduet, som ligger her. Og han er altså i alt blevet købt for 30 millioner fra PSV, som jeg egentlig synes er en rimelig, rimelig fornuftig pris. Jeg vil sige, han har ikke helt sat sig slået fast igennem endnu. Jeg ved også, han har været pladet af nogle problemer og skader osv. Og jeg vil så også sige, han er 23 år gammel. Prisen er egentlig ikke særlig dyr for en spiller, der gjorde det rigtig, rigtig godt i den hollandske liga. Jeg vil sige, det er måske, for nogen vil man måske have man længere op. Jeg synes, det er for voldsomt at lægge ham herop.
skal have mere tid, vil jeg heller ikke sige, for han har jo fået rigeligt med tid. Jeg synes heller ikke, han har været skuffende. Jeg vil ikke ham her i Deason, simpelthen bare fordi, jeg synes egentlig, signingen giver rigtig, rigtig fin mening. Og jeg er helt sikker på, at når han rigtig først kommer i gang, så skal han nok altså få i vise sit værd. Og som sagt, han har mange år i benene endnu, og ikke mindst, så synes jeg faktisk, at altså, når han har spillet nogle kampe, så har han faktisk set rigtig, rigtig fornuftigt ud. Så skal vi have fat i Ben Chilwell, som Chelsea altså signet fra Leicester for i alt en svimlende sum af, nu skal jeg lige se, om jeg overhovedet kan, hvorfor kan jeg ikke finde den her, jo han er her, 50 millioner euro i alt, som er rigtig, rigtig mange penge for en venstreback, men han er engelsk, det er fra en, hvad kan man sige, en top 4 rival, så selvfølgelig giver det mening, at man skal af med en helt stor pose penge for ham, ham vil jeg dog smide herop i fantastisk, jeg synes simpelthen, han er kandidat til vores bedste signing den her sæson, Ben Chilwell, simpelthen også bare på grund af konteksten, altså han smider Marcus Alonso, han smider Emerson af holdet, som er to forsvarsspillere, der ikke har gjort det særlig godt for os. Marcus Alonso, no disrespect til Marcus Alonso. Som jeg har sagt tidligere, så har jeg kæmpe respekt for det, han har gjort for klubben, og jeg synes faktisk, at han får alt for meget hate, men der er ikke nogen tvivl om, at med det system, Frank Lampard har tænkt sig at spille, så er det Ben Chilwell, der er den rigtige mand, og derfor synes jeg også, at han var en virkelig, virkelig fornuftig signing. Og det samme synes jeg faktisk, man kan sige om Ruben Dias, som jeg vil ikke klæde op i fantastisk også. City signede ham altså for i alt 68 millioner euro, hvilket er virkelig, virkelig dyrt. Og det er også noget, der måske vil få ham til at smide om herned. For der er mange penge for en forsvarsspiller, som ikke nødvendigvis er creme eller creme, som man vil sige. Sygt ord, jeg lige trækker op af posen der. Men jeg synes sagtens, man kan forsvare lægge ham her i fantastisk. Jeg synes, han har været en virkelig, virkelig, virkelig decent signing for City indtil videre. Der har været memes med omkring, åh, City køber bare centerbacks hele tiden, og nu skal Guardiola lige have 50 mil igen til en ny centerback, men jeg synes faktisk, med Ruben Dias har det ramt spot on, han har virkelig, virkelig gået ind og taget rollen til sig og gjort det fantastisk for dem, også fordi der for some reason er problemer med Laporte. Er der nogen City-fans, der kan forklare mig, hvad det betyder? Jeg er ikke helt med på, hvorfor Laporte ikke spiller, fordi så vidt jeg ved, han ikke skadet. I don't know, det er bare mig. I hvert fald Ruben Dias synes, det er en fantastisk signing. Ikke noget at komme med der overhovedet. Så skal vi altså til den, mine damer og herrer. Det er en helt stor. Lad os bare få ham ud af det med det samme. Fordi der er sikkert mange fans, specielt United-fans, der har siddet derude og tænkt, nå, Kraus, nu kommer vi til Bruno Fernandes. Jeg glæder mig til at se, hvor du lægger ham. Jeg tror ikke, der kan være nogen tvivl. Altså, let's be real. Manden blev hentet ind i januar sidste år for 55 millioner, og siden der har han bare været vanvittig. Da han først kom i gang, det tog lige lidt nogle uger, før han rigtig begyndte at komme i gang for United, men da han gjorde, var han vanvittig. Så kom der lockdown, han kom tilbage, han var stadigvæk fucking vanvittig. Og i denne sæson, indtil videre, den bedste spiller i Premier League den her sæson indtil videre. Og efter min mening, nok også den bedste midtbanespiller i verden lige pt. Hvis jeg skal være ærlig, jeg har svært at se, om der skulle slå ham til den pris i hvert fald. Så derfor vil jeg ikke sige, at han skal ikke engang... Jeg hader at gøre det her, fordi der sidder jo United-fans derude. Og det går så godt for United lige nu, så man skal bare unødvendigt... Eller man skal nødigt booste deres ego, men jeg gør det simpelthen. Jeg laver simpelthen en ny row. Den kan være, I don't know, whatever, pink, whatever you want. Hov, det var ikke den der. Vi går op til den her. Og prøv at høre, jeg kalder den Bruno. Og det gør jeg simpelthen, fordi det her, det er bare signingen over alle signings. Altså vi, ja, ja. Han har været fantastisk, og jeg hader at sige det, men det har han. Let's be real. Derfor ligger han derop. Desværre. Jeg ville også have signet ham, men hold nu kæft, hvor har jeg stor respekt for det, han har gjort for United indtil videre. Og hvis jeg var United-fan, så ville jeg forgude den mand. Fuldstændig. Men jeg er faktisk ikke at sige til det. Så har vi den næste spiller her, som er Wesley Fofana, som som Leicester har hentet ind. Og skal jeg være helt ærlig, så vil jeg faktisk smide ham. Man kunne godt lægge ham en af de bedre, men jeg lægger ham herop i fantastisk. Han blev altså hentet ind for, skal se, i alt 35 millioner euro af Leicester. Hentede ham ind fra den franske liga. Han spillede i Saint-Etienne sammen med Saliba, som Saliba er en spiller, der er blevet hyped op rigtig, rigtig meget til at være det helt store nye talent. Og mange siger, at han var den bedste af ham og Wesley Fofana. Og når man så ser Wesley Fofana gå ind og gøre, altså præstere, som han har gjort for Leicester, så er man sådan lidt, hvor fucking vild er Saliba så ikke lige? Men vi så ikke ser ham. Det er mig en gåde, men sådan er det. Fofana, han har været fantastisk for Leicester indtil videre. Sikke en signing, de har lavet i ham. Og igen, Leicester går bare ud og henter signings, som bare fungerer. Det er faktisk noget, de er rigtig, rigtig gode til. Derfor lægger jeg ham op i fantastisk. Så har vi Gabriel her, som er den... Jeg tror jeg faktisk, han ligger på... Nu skal jeg lige se. Han når lige at snige sig med på listen. Arsenal henter ham altså inden for 26 millioner euro. Og han har godt nok også været en god signing for dem. Hold nu kæft, han kommer ned i det forsvar, og han er bare et beast. Har været virkelig, virkelig god for dem indtil videre. Han er bare høj, han er bare stærk.
Han er virkelig lige præcis det, Arsenal mangler nede i forsvaret. Sådan en rigtig general, der bare kan styre showet dernede. Og derfor er jeg simpelthen også nødt til at lægge ham herop i fantastisk. Fordi hvis de har ligget op, så skal han også ikke derop. Sikke en signing, han har været for Arsenal. Og han kan være med til at virkelig altså genetablere det hold. For han er stadig også rigtig, rigtig ung. Så fair play til Arsenal for at ramme plet ned den. Så har vi Ben Godfrey, som Everton altså hentet ind for i alt 27,5 millioner fra Norwich. Og jeg ved godt, jeg sagde tidligere, ja okay, man henter Ake ind, som er en spiller, der var i forsvaret på et hold, der rykkede ned. Og så gør man det samme med Godfrey. Men jeg vil dog sige, at Godfrey har faktisk fungeret virkelig, virkelig godt, og derfor ligger jeg ham i en af de bedre so far. Det er svært at sige, at han kunne ligge her i Diesen, han kunne ligge her i en af de bedre. Jeg synes, han gjorde det fint for Everton indtil videre. Ung spiller, og han er blevet smidt ud på højre bakken, og han har bare været vanvittig derude, selv mod os spillede han en rigtig, rigtig god kamp. Derfor lægger han altså der i en af de bedre. Så kommer vi til den, som rigtig mange af jer nok har glædet jer sindssygt meget til. Ja, Kai Havertz. Jeg snakkede lidt om ham i min Chelsea-video, så hvis I har sådan mere in-depth, eller sådan dybdegående tanker omkring ham, så se den video. Men jeg vil sige, Kai Havertz, der er ingen tvivl om, at indtil videre har det været skuffende, og her kan man så sige, det er en, du kunne argumentere, at skulle ligge både i skal have mere tid og skuffende. Du kan sagtens smide ham i begge to, fordi begge to passer fint på ham, synes jeg. Jeg synes dog, jeg vil være lidt hård at lægge ham her. 80 millioner handlede vi ham altså ind for vores næstdyreste transfer nogensinde. Jeg mener ikke, han slår Kepa. Det håber jeg ikke. Det ved jeg ikke, om jeg håber. Jo, det håber jeg faktisk lidt, han gør, fordi det er lidt trist, at Kepa er vores dyreste. Jeg håber, at Kai Havertz kan slå igennem, og to bjørne, det er jeg sikker på, at nok skal. Altså, manden er 21 år, come on. Jeg ved, der er mange undskyldninger med, corona, det er nyt land, han har ikke haft free season, ja ja. Selvfølgelig skal vi også droppe undskyldninger, bare erkende, at det har ikke været godt nok, når han har spillet. Men, han skal, altså, prøv her, jeg er ikke i tvivl om, det siger jeg ikke bare, fordi jeg er Chelsea-fan, han skal nok blive god for os en dag, det er jeg overhovedet ikke i tvivl om. Så har vi altså Diogo Jota her, som, honestly, jeg troede først, at jeg var sådan lidt, okay, det er en fin spiller at hente ind for bredden for Liverpool. Han skal simpelthen ligge herop. Han har været fantastisk for dem indtil videre. Blev altså hentet ind for i alt. Du skal se, om jeg kan finde ham herude på listen. Det skal selvfølgelig under mig, at jeg ikke kan finde ham. Der er han 44 millioner hentet ham ind for fra Wolves A, som igen, jeg var overrasket over det. Det kom lidt ud af ingenting, men i en sæson, hvor Liverpool har været præget af skader, og det er ikke mindst også udbrud af covid-19, som har ramt Mané for eksempel, som er lige præcis den plads, som Jota han spiller, så har han godt nok været en vild signing for dem. Altså han har virkelig scoret mål for sjov på et tidspunkt, var der en steam, hvor han bare bankede kasser ind til højre og venstre. Fuldstændig vanvittigt, og derfor fortjener, synes jeg helt ærligt, at den mand fortjener at ligge helt heroppe i. Fantastisk. Så har vi Giovanni Lo Celso, som Tottenham egentlig hentede ind, efter de hentede ham ind på en permanent transfer, efter at de havde, lånt ham i et års tid fra Real Betis, mener jeg det var, hentede ham ind for 32 millioner på en permanent transfer, hvor jeg vil så sige, jeg synes han har været skuffende, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er en spiller, der er ung og har meget talent, ligesom fuldstændig som Kai Havertz, som han ligger hernede og deler den kategori, meget kedelige kategori sammen med, men jeg synes simpelthen, det jeg har set for ham indtil videre, bare ikke har været godt nok. Specielt for en spiller, hvor man tænker, potentialet er der, men man har ikke rigtig set det nu fra Tottenham. Synes han virker meget uskarp, ikke rigtig klar til at spille i Premier League endnu. Så for mig har han været skuffende, og der vil jeg helt ærligt gerne høre Tottenham fans. Hvad synes I? Var det en fejl at hente ham? Skal han have mere tid? Hvor vil vi lige placere ham her på den her liste her? Den næste vi skal til, det er Thomas Partey, og ja, der er ikke noget at komme efter der. Fantastisk signing, altså fuldstændig. 50 millioner blev han hentet ind for af Arsenal fra Atletico Madrid. Jeg husker det tydeligt. Deadline day sidder med JK, og JK går fuldstændig amok, da de hentede ham ind, fordi det bare havde været rygtet i så lang tid efterhånden. Og der har man hørt lige pludselig noget med, at nu var det lidt, nu skete det ikke alligevel. Så kom det alligevel, hvor man sådan lidt, oh shit, vanvittig saga og transfersaga at følge, men jeg vil sige, problemet med at lægge ham her blive fantastisk, det er simpelthen fordi, at han har jo ikke spillet så mange kampe for dem endnu, fordi han har haft problemer med skader. Men jeg vil tælle mig at lægge ham her alligevel af den ene årsag, at bare selve transferen i sig selv har givet så sindssygt god mening. Hvor man for eksempel kigger på en spiller som Kai Havertz, og man er sådan lidt, gav det mening at hente ham? I don't know, måske, måske ikke. Men Thomas Partey gav så meget god mening for Arsenal at få ind på den defensive midtbane der. Og jeg er også 100% sikker på, at når han rigtig lige nu her begynder at komme tilbage fra sin skade, kommer ind og spiller igen, så kommer han til at gøre en kæmpe forskel på det hold. Absolut ingen tvivl om det overhovedet. Så har vi Reguilón. Ham lægger jeg altså også her og bliver fantastisk. Og jeg har lidt på fornemmelsen nu, at jeg bare skulle have slettet en af de her tiers. Jeg skulle have slettet Diesen-tieret.
måske, og så bare lagt Bergwijn herop, og så bare fjernet det her tier, eller sådan noget, eller i hvert fald fjernet det her, og så bare lagt Godfrey og Bergwijn herned, fordi, ja, det er lidt svært at differentiere mellem de to her, også fordi, når alle sammen bare ligger herop, anyways, I don't know, sådan er det, men Reguilón, simpelthen, jeg synes, den transfer, der giver sindssygt meget god mening. Han har fået lidt, Tottenham har fået lidt kritik for at gøre det, fordi folk har været sådan lidt, ah, Tottenham, skulle de virkelig hente en spiller ind, bare fordi, at Real Madrid så kan hente ham tilbage igen om et par år, så han egentlig bare, han er sådan lidt sådan, han bliver lidt optrænet af Tottenham, sådan lidt gratis for Real Madrid. Jeg vil sige, Reguilón, ingen tvivl om, han var en fantastisk spiller, inden de hentede ham, og jeg synes også, at det gav så meget god mening at få ham ind, og jeg havde helt sikkert troet, at United ville gøre det, og jeg tror faktisk, at United-fans fortryder, at de ikke gjorde det, men Reguilón, ja, han har været fantastisk på den venstre bak, selvfølgelig også fordi, at Tottenham er en plads, fordi jeg har haft lidt problemer, fordi Ben Davies, Danny Rose, ikke god nok, så kommer Reguilón lige ind og viser, hvordan det skal gøres. Så har vi så Rodrigo, og der vil jeg helt ærligt sige, han skal herned og ligge. En spiller, der blev hentet ind fra Leeds, og jeg ved ikke, om han er det største transfer nogensinde, det er faktisk et tvivl om. Jeg kunne forestille mig, at 30 millioner bliver altså hentet ind for fra Valencia af, hvis jeg husker helt korrekt, og når du henter en angriber for 30 millioner, så forventer du mere end de stats, han har leveret. Skal vi lige hive dem frem en gang? Ikke fordi, at jeg skal sidde og kigge på stats for hver spiller, det har jeg heller ikke gjort, men når man kigger på ham her, 3 mål i 15 kampe i Premier League, 272 minutter per mål. Er det godt nok? Ikke for en angriber i hvert fald, specielt ikke for en angriber for Leeds, som Matt Holder spiller så god offensiv flydende fodbold. Når du kigger på Patrick Bamford, der bare scorer mål til højre og venstre, så tænker man sådan lidt, Rodrigo, hvor kommer de mål fra? De kommer ikke nogen steder fra, derfor ligger han sig hernede i skuffene. Så har vi Semedo, som er den første signing, hvor jeg må erkende, at jeg kan nærmest ikke udtale mig om det her. Jeg lægger ham her i Deason, simpelthen bare fordi signing giver god mening. Altså, de har hentet mind fra Barcelona af for i alt. Hentet mind for 30 millioner, og transferen gav som sagt god nok mening, fordi de solgte Doherty til Tottenham, så de skulle have en ny højre bak ind. Og han er selvfølgelig portugiser. Who would have thought? Ja, jeg lægger ham her i Deason, simpelthen bare fordi, at jeg ser overhovedet ikke nok Wolves til at vurdere det. Det er også det, der gør lidt svært at lægge Fabio Silva ind. Jeg kan lige skal tage dem begge to med det samme. Jeg lægger ham ind, at I skal have mere tid. Fabio Silva hentede de altså ind for i alt 40 millioner, hvilket er rigtig mange penge at hente for at bruge et hold som Wolves. Jeg vil dog sige, han er en ung spiller, han skal have mere tid. Det er alt for tidligt at bedømme ham nu, synes jeg. Og igen, Semedo, jeg går ud fra, at han bare har været decent for dem. Skal vi have det? Jeg skal faktisk ikke kunne sige det, og den tager jeg to gerne på mig. Så har vi altså Donny van de Beek fra Manchester United, som de hentede ind for i alt 39 millioner euro fra Ajax var det, og skal vi helt ærlig her, jeg forventer lidt, at der kommer nogle skarpe holdninger til det her. Jeg gør det, jeg smider mig altså herned i hvorfor, og her er min begrundelse. Jeg har faktisk været inde på det tidligere, blandt andet på Relevant Podcast har jeg snakket meget om det, fordi jeg synes, der er meget ved den her transfer her, der faktisk ikke rigtig giver mening. Donny van de Beek er en fantastisk spiller, en ung spiller, potentialet er der, og jeg er helt sikker på, at han er en rigtig, rigtig god spiller, og når han spiller for United, gør han det også fint. Men I henter så også bare lige en spiller ind, hvor I tilfældigvis har to af de bedste spillere i verden i forvejen. Pogba og Bruno Fernandes. Det er to af de allerbedste spillere i ligaen. Altså rent kvalitetsmæssigt. Og jeg er ligeglad, hvis I kigger om på form med Pogba osv., selvom man egentlig har gjort det godt her på det seneste. I don't give a shit. Pogba og Bruno Fernandes er to klasse, verdensklasse spillere. Og så går du ud og henter 39 millioner. Eller brug 9-3 millioner på en spiller, der spiller samme position. Jeg har godt forstået ideen i at have en god dybde, eller en god bredde i truppen. 100%, det giver god mening. Men at du så går ud og gør det der, det ved jeg ikke helt. Jeg synes, det er forkert at bruge pengene der. Så hellere bruge dem på en forsvarsspiller. Fordi det er tydeligvis der, United har de fleste problemer. Hvorfor så ikke bare forstærke forsvaret i stedet for? Jeg synes ikke, den gav så meget mening. Derfor lægger jeg ham ned i hvorfor. Så har vi Ollie Watkins, altså også som de hentede ind Aston Villa for i alt. Giv videre, om han må. Jeg tror faktisk, han er deres dyreste signing of all time, Ollie Watkins. Og ham har vi altså her 30 millioner hentet dem ind for fra danske klubben Brentford. Og ja, prøv at høre, jeg lægger ham herop. Fantastisk signing. Altså, hold nu kæft. Den mand, han har faktisk ikke scoret så mange mål, som jeg havde regnet med. Jeg havde også callet, at han ville være topscorer her i slutningen af 2020. Men alligevel, 6 mål, 2 assist i 15 kampe i hans første Premier League-sæson. Og så også for et hold som Aston Villa. Jeg synes, det er meget, meget, meget respektabelt. Og i gang med det, han er også bare en spiller, der kommer til mange chancer. Han har også scoret nogle offside-mål. Han kommer til rigtig mange gode muligheder, men skal lige have fundet målstøtterne frem.
Han selvfølgelig, han var god mod Liverpool, nok den vildeste kamp i rigtig lang tid. Den kan man ikke glemme, der kan man ikke glemme hans contributions til den kamp i hvert fald, men ingen tvivl om, at der har Aston Villa ramt så fuldstændig plet med den signing, altså ingen tvivl om det. Og så har vi altså i alt to signings tilbage, og det er de to Chelsea signings. Oh ja, yeah. Og den ene er meget bedre end den anden. Lad os sige det sådan, den første, lad os få det ud med det samme. Timo Werner skal ned i skuffene, der er ikke mere at komme efter der. Altså, hentede ham ind for i alt 53 millioner euro fra Leipzig i sommer. Og han har haft, jeg synes faktisk, han havde en god start. Jeg synes, han kom godt fra start, han var farlig, han spillede godt. Den kamp mod Southampton var han fuldstændig vanvittig, 2 mål eller assist. Der så vi virkelig, hvad han kunne. Og efter det, så kom han først ind i en periode, hvor han havde rigtig svært ved at score på sine chancer, men han kom til dem. Bagefter så kom han ind i en periode lige nu, som er det, han er inde i, hvor han ikke engang kan finde ud af at spille fodbold. Altså, som jeg har nævnt det før. Når jeg ser på Timo Werner spille, så bliver jeg mindet om mig selv. Jeg bliver mindet om at se mig selv spille også. Det er simpelthen en mand, der får bolden i fødderne, og ikke aner, hvad fanden han skal gøre med den, og stresser fuldstændig, ender med at smide den væk. Og så ikke for at nævne, det klipper han sparker til Jørgen Flade. Da det skete, så var jeg bare sådan, ja, det kommer til at være et meme nu. Og det er blevet til et meme. Nice. Well done, Timo Werner. Han skal ikke have ned i skuffene, simpelthen bare fordi, ja, altså prøv at høre, det har ikke været godt nok indtil videre. Der skal mere til. Igen er det også en spiller, hvor jeg siger, jeg tror på, men jeg håber også rigtig meget på, at han nok skal komme herop og ligge på et tidspunkt. Det er bare et spørgsmål om tid. Men jeg føler, at han er en spiller, der har brug for en pause lige nu, fordi det har ikke set godt ud. Noget, hvor det dog ser rigtig godt ud, det er Hakim Ziyech. Og der er vel lige så godt bare få det sagt med det samme. Han skal herop og lægge Hakim Ziyech på fantastisk. Absolut ingen tvivl om det overhovedet. Henter ham altså ind for i alt. Nu skal jeg se, om jeg kan finde ham 40 millioner fra Ajax, som er en fornuftig pris for en spiller. Han er lidt ældre, 22 år mener han er, hvis jeg ikke husker helt forkert. Men de kampe, han har spillet for os, han har desværre haft problemer med nogle skader, hvilket jeg er super ærlig over. Jeg håber ikke, at det er et problem, der kommer til at vende tilbage fremover. Men når han har spillet for os, så har han været simpelthen et monster uden lige. Kæmpe beast, været fuldstændig fantastisk for os, og jeg er sikker på, at når vi lige kommer ovenpå igen, får ramt de rigtige takter, så kommer vi til at se lige præcis hvorfor, at han er nok en af de vigtigste signings, vi kommer til at lave, vi har lavet i det her transfervindue her. Ingen tvivl om det overhovedet. Men ja, som sagt, det er altså listen her, som I kan se. Og ja, der ligger mange spillere her, og bliver fantastisk. Men jeg synes helt ærligt, at alle de spillere har været fantastiske signings. Nogle af dem kunne måske godt smide ned en af de bedre. Fofana, Shota, Diaz, I don't know. Det ved jeg ikke, om man kan sige. Jeg synes egentlig, at alle sammen fortjener at ligge herop. Og der er derfor, jeg siger, at måske man bare skulle have gjort sådan her. Og så har fjernet det her tier. Og det gør jeg så også lige hurtigt her. Prøv at vi smider dem hernede. Sletter det her tier her fuldstændig. Bum, bum. Så ser tierlisten lige pludselig sådan her ud, og jeg ved ikke, om det passer perfekt med farverne. Ved du, at det er også fuldstændig ligegyldigt. Sådan jeg ser den endelige tierliste altså ud, mine damer og herrer. Der har vi den. Skal jeg være helt ærlig, så synes jeg faktisk også bare, at alle hold egentlig har ramt okay godt plet med deres transfers i det her vindue her. Selvfølgelig også lige de forgangne vindue med Bruno Fernandes. Jesus Christ. Ja, jeg vil sige, at når man kigger på de her spillere her, alle sammen, jeg synes vitterligt, virkelig, alle sammen er klasse signings. Både på papiret, men så sandelig også efter de præstationer, de har vist for dem indtil videre. Så ja, og selv det, selv spillere, der ligger hernede, ja, der ligger lige nogen nede i hvorfor. Og så ligger der selvfølgelig lige skuffende, og måske også lige skal have mere tid. Men selv det, når du kigger på de spillere her, så du har spillere som Kai Havertz, Lo Celso, Timo Werner og Fabio Silva hernede, som er alle sammen virkelig unge spillere stadigvæk, som sagtens kan nå at slå igennem nu, som har en lang karriere foran sig endnu. Så selv der kan man jo sige, at de spillere, der ligger hernede, de kan jo stadigvæk nå at redde den endnu, kan man sige. Så ja, og hey, altså, måske er jeg bare en sød dommer. Who knows, jeg er anti-Thomas Blackman, er det, jeg prøver at sige. Men ja, vi kan så se, at jeg har listen her, som sagt. Det er min endelige liste, og hvis I er uenige med den, helt fair. Lad mig endelig høre, hvad I synes, så nede i kommentarfeltet. Jeg tager altid gerne imod, jeg ved ikke, om man kan sige kritik, men i hvert fald andre holdninger er altid spændende at høre, fordi det kan være, der nogen, der måske føler lidt mere styr på den. Måske lige den spiller, jeg specifikt er placeret et eller andet sted, hvor de tænker, ej, Kraus, prøv at høre, den spiller, jeg synes faktisk godt, du kunne lægge ham her i stedet for. Så synes jeg, det er helt fair. Men vigtigst af alt er bare, at gør det nu, please, på en ordentlig måde. Jeg magter ikke det der med, Kraus, din fucking taber, mand. Hvordan fanden kan du lægge Rodrigo hernede? Han er den bedste Leeds-spiller nogensinde. Jeg er Leeds-fan, så jeg ved bare alt om, om han skal op i Bruno Fernandes-tier. Du fucking dum til fodbold. Altså, jeg overdriver det godt nok lidt, men I ved, hvad jeg mener. Altså, det kan man ikke bruge til en skid. Hvis I har nogle ordentlige argumenter for det, lad mig endelig høre det. Tag gerne imod det. Så længe det er godt på en ordentlig måde, så hey, følg jer endelig fri til at skrive
hvad I har tanker omkring den her tierlist nede i kommentarfeltet. Men ja, det var altså det for den her video her, mine damer og herrer. Endnu en tierlist done, og endnu en lidt lang video, men hver gang jeg har gjort det, så er I alle sammen bare sådan, jo, Dr. Kraus, det var faktisk fint, jeg kunne faktisk godt lide, det var en lidt længere video, så hey, skud til jer, den her, den god til jer. Men udover det, så er jeg altså gerne at sige en tusind mange tak, fordi at I smider sammen. Hvis I er nyt den her video her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid like på den. Subscribe til I som jer. Og vi ses.